helt. Er det okay? Nu skal I høre, hvad det er, vi også får fra vores kunder, skulle jeg til at sige. For, ja, det er du jo, fordi du er VIP-medlem, det ved jeg. Men det her var noget, jeg fik. Hvornår fik jeg mailen? I fredags? Lørdag? Et eller andet. Her i weekenden. Så bud lige velkommen til Jan, ikke? Og jeg får ikke løn af Vestjysk Forsikring. Nej! Nå, men jeg vil gerne fortælle, at jeg har haft hunde før. Jeg har fire hunde. Og jeg har trænet hunde til konkurrencen på DCH. Og har altid arbejdet på den gode gammeldags metode, hvor netop det der med, hvis hunden springer op, så får den et knæ. Og alt, det gælder om at have en rigtig, rigtig god kæde på, på halsen på hunden. Sådan at når den trækker, så giver man et ordentligt ryg, sådan at den finder ud af, det gør ondt at trække og alle de der ting. Så kan du lære det. Som vi lærte det, som man har gjort det i mange år. Så nu fik vi sådan en lille ny valp her, den er 9 uger gammel nu. Og ved et helt tilfælde, så nogle af vores venner, som sidder der, de har hørt om hundevisker. Og jeg gik ind og så de der videoer, og jeg tænkte, det var lige godt. Det var en spændende måde at gøre tingene på. Og jeg kan sige, den her, vi fik valpen hjem i forrige fredag. Der var en dame hernede, der sagde, ja, han sidder deroppe og siger, som om det, man skal bare gøre det en gang, så kan den det. Det er næsten rigtigt. Det er det virkelig. Den her lille valp her, den kan takke, den kan sidde, og den har øjenkontakt, og nu er vi også ved at begynde, som den skal gå ved siden, og det kører bare. Jamen, jeg har aldrig oplevet noget lignende med nogen af de hunde, jeg har haft. Og det var det, jeg skrev til Henrik og Bettina. Bettina. Ja. Så det var bare det. Tak. Tak for hjælpen. Det her er jo heller ikke planlagt. Det er jo bare noget, der nu skriver Jan til os, og så hvordan der ledes, og bla bla. Det er rigtig fint, og det der egentlig betyder noget for mig, det er jo ikke så meget historien. Fordi den der historie hører jeg tit fra alle mulige, der skriver til os. Hey, hvor er det fedt. Det der betyder noget for mig, når sådan en som Jan han skriver, det er, at han er hundetræner. Og at han har trænet så mange hunde igennem så mange år. Og at han egentlig er parat til at flytte sig. Til at sige, jamen okay, kan jeg virkelig flytte så hurtigt, og kan det virkelig der sig gøre alligevel, altså omkring det her. Det varmer mit hjerte. Altså sådan herinde, så ved jeg hvorfor, at jeg skal hjem på torsdag og virkelig træne hund igen. Og så får jeg virkelig lyst til det. Fordi så virker det jo hos mig. Altså for mig. Jeg er ikke sat i verden til så meget andet end, jeg har det sgu lidt ligesom en dirigent. I ikke bare vendt den anden kendt til, ikke? I kan ikke skyde os alle sammen, og han troede ikke på vold. Han sagde bare, så vender vi den anden kendt til, og I kan ikke skyde helt Indien. Og det gjorde de jo så heller ikke. De skød mange, men ikke dem alle sammen. Og det er det, jeg tror på. Det er bare at vise vejen, hvad man også kan. Og det er det, jeg gerne vil. Men tak for historien. Den var god.